Anders Haugstrup, matchvinder. Fantastisk, hva'? Det er en dejlig følelse. Og så især heroppe. Hvad var det for et mål, du fik scoret her? Prøv lige at forskrive eller sætte nogle ord på dit mål her. Jamen, som jeg husker, så er det en dyb bold til Mathias, og så træder lidt tilbage i feltet, når han spiller indover. Så tror jeg, har masser af tid, men jeg kan lige se, at der kommer en sådan lige at trække den til venstre, og så lægge ned i hjørnet. Du scorede også senest, I var på Aarhus stadion her. Hvad er det, det er bare dit andet hjemmebane, skulle jeg sige. Det må man tro, men det er altid dejligt at score, og det er jo lige meget, hvor det er. Ja, hvad betyder sejren så her, hvis du kan sætte nogle ord på det? Det betyder rigtig meget. Vi især at vinde heroppe, det er en rigtig dejlig følelse, og så især, at vi kan holde dem fra at score os. Vi holder 0, og vi får scoret, og ja, vi føler os lidt presset, vil jeg sige, men vi holder stand. Ja, hvad bliver det for en kamp derinde? Altså, de har bolden hele tiden selvfølgelig, men som du siger, de kommer måske frem til de største chancer. Hvad er følelsen inde på banen der? Jamen, jeg synes egentlig, at det ikke kommer til ret meget. De spiller meget rundt omkring os, og vi står godt, som vi også aftalte, at vi skulle gøre. Og vi holder til gameplanen, og så det lykkes at få 3 pinde.